Nogle gange er det et tilfælde, om historien bliver givet videre, eller om den, der har hovedrollen i historien, tager den med sig i døden. I en millionby i Amerika er en mand på vej dybt under jorden. Dybt ned for at finde stumperne, der kan samle en god historie. Historien om den ring, han har båret på sin lillefinger i mere end 10 år. En ring, der med få minutters forskydelse kunne være endt et helt andet sted. Og en historie, der aldrig kunne fortælles. Faren hedder Paul Bentzen. Han er født den 15. september 1933 på det indre Nørrebro i København og voksede op med en enlig mor. Hans rigtige far døde, da han var 8 år gammel. Og enlig mor, som vaskede trapper, så det var tre børn og en mor i en halvandenværelses lejlighed i Nordvestkvarteret. Tiden, hvor Paul Bentzen vokser op, er præget af fattigdom. Stødet for 1. verdenskrig har lige lagt sig, men en tredjedel af Danmarks befolkning lever i fattigdom. Virksomhederne må lukke, og arbejderne må flytte fra hus og hjem. Derfor indfører man også i 1930'erne skolemad i storbyerne, fordi man vidste, at børnene enten ikke fik mad derhjemme, eller direkte sultede. Børnene, de gik ikke særlig tit i bad. Der var ikke badeværelser i lejlighederne og i husene, så badet måtte foregå ved at varme vand op i en kedel på gasblusset. Gas, som kostede penge. Det var hårdt økonomisk, det var hårdt at opdrage 3 børn på den tid. Jeg ved nemlig, at min far blev sendt på svagbørnskoloni, både på Fyn, men også op i Nordvestjylland, for at simpelthen få D-vitaminer nok og for at få nogle muskler på om sommeren. Så min far kom i lære på det der Laurits Knudsen, det er kendt som LK Næs, dem der laver stikkontakter og lignende. Der kom han i lære som værktøjsmager, uddannet værktøjsmager i København, og kom så ret hurtigt ind til militæret. Det skete, så han kom til Sønderjylland. Og det er han kommet omkring 1953. Det vil sige, at han har været 19 år gammel, der kom ind til militæret. Min far valgte blev i hvert fald optaget som mekaniker. Kvad det, han var værktøjsmager allerede, så skulle det være relativt nemt at komme ind og blive mekaniker i flyvåbnet. Så der var han der i rigtig mange år. Min far arbejdede i Skrydstrup Lufthavn som flymekaniker, og var en af de der, frontrunner også på de nye flytyper, og var en af de første, der blev certificeret på de nye flytyper, blandt andet den hedder Hawker Hunteren. Flyet, som Paul Bentzen var flymekaniker på, var Hawk Hunter, som blev produceret af engelske Hawk og indgik i det danske forsvar fra 1956 til 1974. Det danske forsvar ejede i alt 30 Hawk Hunter Mk51, og de var lidt af en revolution for det danske luftvåben. Jetflyet, som fungerede som dagjæger, havde i alt 34 mm maskinpistoler og havde en tophastighed på 0,94 Mach. Ved dyk var flyet i stand til at bryde lydmuren. Vi er stadig omkring Cuba-krisen, så jeg ved, at de var kaldt i højeste beredskab flere gange i forbindelse med Cuba-krisen.
Og man kan sige, at han blev sendt til Libyen og efterlod så min mor på det tidspunkt med 2 børn. Så det har sikkert været hårdt, mens hendes mand har været nede i Libyen og serviceret de amerikanske fly dernede. Altså mange af de her folk, de var jo blevet venner for livet. Og det viste sig, at min far var jo jeg ved ikke, om han var dygtig håndboldspiller, i hvert fald en håndboldspiller. Og der var med til at starte en håndboldklub og så videre i Sønderjylland. Og alle de her gutter var med i den håndboldklub. Så de blev alle sammen håndboldspillere og havde et livslangt venskab. Jeg har selv været med ude at starte nogle fly op på et tidspunkt, hvor jeg som ung knægt der, hvor jeg har været 8-9 år, i de Hauger Honda, hvor de har en starterpatron, de ser ind, og det giver ligesom en kæmpe eksplosion. Så starter flyet, hvor han så går ind under flyet og henter de her starterpatroner, efter det er skudt af. Så en helt fantastisk oplevelse, man aldrig glemmer det syn. Det danske forsvar har en lang historie for samarbejde med andre lande og allierede. Et samarbejde, som vores allierede igennem mange år har værdsat. Nogle har endda udført deres opgaver så tilfredsstillende for vores allierede, at de blev overrakt æresordner. Noget, som Paul Benson også opnåede, da det amerikanske forsvar overrakte ham en æresring. Altså det man kan sige, det er, så vidt jeg ved, så er det sådan en ring, de har fået nede fra det amerikanske forsvar, mens det var i Libyen. Det ved jeg 100% sikkert, og jeg ved også, at den her ring her er født med jeg mener, det er en blå sten, den er født med. Og der er inskriptioner fra US Air Force på den her. Og den har han fået der i 60, gætter jeg på, han har fået den 1960. Jamen ringen her, det er jo en sølvring jo, hvor man jo kan se de her rundt omkring er der i US Air Force. Der er en sølvplade i her, som jeg ved, han har fået sat i, hvor der står hans initialer, PEM, Paul Egens Munkholm. Det var i. Og jeg ved, at den er født med den her sten. Han har selv fortalt mig, hvordan den her sten faldt ud i sin tid. Og den faldt ud ved, at han er oppe og reparerer et fly, har den her ring på, og den her stige under ham, som han står på, falder under ham. Så han hænger faktisk i den her ring, hænger han i flyet, og spræller med benene ned, og de her fly, de er runde, så han falder mere eller mindre, og så på et tidspunkt når de at skubbe stien hen til ham, og der er ringen mere eller mindre gået midt over, og stenen er også gået væk. Og han hænger faktisk i en finger. Ja, så min far fik restaureret ringen kort efter det skete, og som jeg forstår det her, så sker det her også i begyndelsen af 60'erne. Og jeg har kun kendt min far med den her ring på. Og det der så sker, da min far han dør i 2008, så en af hans sidste handlinger, der giver han mig den her ring. Det var som om, altså han var jo ved at dø jo. Og jeg har hørt det fra andre også, altså ligesom har en opvågning, der siger, hov, der er noget, jeg glemte. Og han ligesom vågner op, rækker ringen over til mig, og så tager han et dybt suk, og så dør han. Nogle har skrevet det ned, andre har måske allerede givet det, der skal gives, mens andre aldrig når det. Paul Benson nåede det i sidste øjeblik. Han vågnede, kom tilbage og fik sin sidste vilje opfyldt. I dag lever hans historie videre i et lille stykke sølv på hans søns lillefinger. En historie om en opvækst i svære kår til en af de bedste uddannelser i det danske forsvar med udnævnelser og ordner. Jeg tror ikke, der er nogen monetær værdi på den her ring her. Det tror jeg ikke. Der er en masse affektionsværdi for mig og min familie, og jeg er sikker på, at når det bliver min tid til at stemple ud, jamen, så skal den videre i familien jo. Og så må man håbe, de vil bære den, som jeg vil bære den jo.